Goddag og velkommen tilbage til Modded Minecraft episode 2. Ja, jeg var ude og mine en del. Jeg fandt sådan et hoved her. Og ja, så fandt jeg det her. Hvor lækker det. Jeg fandt det her. Og vi vil lige op og tjekke, hvad det er. Fordi det ser da egentlig ret spændende ud. Jeg venter lige lidt på, det lækker lidt. Det er også helt nye områder. Nå ja, de har det dem her. Dem skal jeg have dem her. Dem har vi virkelig brug for til at lave noget. Dem skal jeg faktisk bruge. Okay, giv mig lige dem. Giv mig dem. Bonk. Det er faktisk rigtig godt, det har dem. Undskyld, jeg tager det, men det er fristende. Kan jeg ikke tage det? Er der for lidt plads? Gravel skal jeg bruge til at lave det her. Det der har jeg så fundet ud af en masse med. Det der, fuck den. Fuck den. Jeg vil ikke tage, at det kan sådan lidt hurtigere at gøre. Det kunne være det bedre, hvis det var hurtigere. Et til bord. Og samlet op. Så er vi snart igennem det her. Tænker jeg bare, at jeg sætter waypoint, løber hjem. Fanden sker det lige der. Og så går herop igen. Det her det er altså ret sejt. Så er vi snart færdige. Sådan. Skal vi bare sådan her, så går vi lige herop hurtigt, og så gør vi lige sådan her. Det er også bygget mega ondt, så skal vi sådan her B. Så siger vi lige seje ting, smukt. X1 1. Ej, hvor sejt. Done. Hvor er det lille mig. Okay. Hvor ligger mit hus? Er det ikke den grønne, der er mit hus egentlig? Jeg må ved på. Er det den blå? Så derovre. Og så tænker jeg, at jeg starter en farm, så jeg tager lige sådan deres ting for at starte det. Så tænker jeg, at jeg bare laver en masse køer. Gris. Det der er nemlig en masse herude. Hvor langt vi kan være egentlig gået. Vi er faktisk gået ret langt væk ned i minerne. Det er da faktisk ret pænt irriterende. Er det ikke? Har vi ikke gået et godt stykke? Eller er det bare mig, der ikke har nogen stedsans? Nå! Der gik det ud. Ja, så må jeg bare sige, vi ses. Og ja, det blev en kort episode, men måske, hvis den er hurtig til lige